Anja S., du optræder næste gang i Travemünde i den 27. april. Ja, det gør jeg faktisk. Okay. Og der laver jeg sådan en af mine salonaftener, hedder de. Og så læser jeg op af en af mine bøger. Næste gang er det en bog om kærligheden. Okay. Det hedder Lyserød til mørkesort. I hvert fald tror jeg, sådan hedder det på dansk. Har du skrevet den på tysk eller dansk eller fransk? Ja, jeg har selvfølgelig skrevet det på tysk, fordi mit danske er ikke helt perfekt, desværre. Men du taler da så godt dansk, fordi du har boet i, var det Frederikshavn? Ja, i Frederikshavn i et år. Ej, hvor godt. Ja, og det var simpelthen så dejligt. Jeg elsker Danmark. Hvornår udstiller du i Viborg næste gang? Ja, lige efter de har ringet til mig. Ja. Jeg beder dem om at ringe til dig hurtigst muligt. Ja, det vil jeg faktisk virkelig gerne. Ja, altid. Ja, fordi jeg udnytter hver mulighed til at komme tilbage til Danmark. Må vi ikke lige se nogle flere af dine lange billeder? Ja. Du kan sætte den på plads igen, så kan jeg jo... Det er jo Logon 6 hedder serien, og der er 26 billeder af folk. Og så spiller du spiller den, når du optræder. Ja. Så spiller du dine roller. Og så har jeg 2 musikere med mig. Dejlige piger, som synger sange fra 1920'erne, 30'erne. Det passer godt, ja. Ja, men desværre på tysk. Ja, men det gør ikke noget. Det tager vi med.